Det er da lidt blæret, at man siger til sine gæster, at smøren den er helt hjemmekværnet. Sommeren er over os, og en ny grillsæson er skudt i gang. Det betyder masser af mad tilberedt udendørs. Og en af de ting, danskerne forbinder med grillmad og hygge, er smør. Smør er et godt eksempel på en naturlig råvare, der kun er tilført salt. Og derfor er det også nemt at lave selv i mange afskygninger. Ifølge madblogger Julie Brun handler det bare om at slippe fantasien løs. Jeg synes, det er ret sjovt at lave det hele fra bunden. Det gode ved at bruge det her naturlige smør, det er, at det giver noget god konsistens og noget god smag til en ret. Og så synes jeg egentlig bare, at det smager af mere. Om ikke andet kan man i hvert fald få det til at smage, som man gerne vil have det. Faktisk er det ikke svært at lave sit eget smør. Og der er to måder at gøre det på. Den helt nemme, hvor du krydrer den færdigpakkede smør med de krydderier eller ingredienser, som du elsker. Eller også den mere unikke og hjemmelavede, hvor du kerner dit eget smør helt fra bunden. Det sidste er lettere, end du tror. Til at lave sin egen smør, der skal man faktisk kun bruge kernemælk, fløde og så måske lidt salt, hvis man ønsker en lidt mere saltet version. Så det er virkelig nemt at få ingredienser, man skal bruge til det. Nu har jeg kommet fløde og kernemælk i skålen, og nu skal det egentlig bare røre sammen. Ellers så skal vi bare have sorteret det lidt fra hinanden nu. Så lige væk med. Nu har vi smøren næsten helt færdig. Så skal der bare lidt salt. Og så vil jeg egentlig bare lige gnide det lidt ind, sådan at salten den kommer lidt over det hele i smøren. Så nu har vi vores smørbase færdig. Den skal egentlig bare ind i køleskabet lige at stå lidt. Og så imens der vil jeg lave nogle toppings, så man kan komme i den. Jeg vil bruge noget revet citronskal og noget persille. Og så kom det på en laks, sådan en god sommerret. Og så skal den egentlig bare bage med det her. Man kan også lave alt muligt andet. En paprika, hvidløg, hvad man ellers ønsker at krydre sin smør med. Det er sådan set bare med at være kreativ og finde på en masse sjovt. Hvis nu du ikke har de her 5-10 minutter til at lave dit eget smør, så kan man jo også køb en smør, og så alligevel pifte den lidt op med for eksempel det her persille og citronskal. Nu skulle du gerne være klar til at lave dit eget smør.